Hvad glæder du dig specielt til? Jamen, i helsemæssen, jeg tænker, hvis der er sådan noget af det der med, at man kan få ændret sit navn. Jeg synes, jeg har for få og for kedelige bogstaver i mit navn. Så jeg tænker, jeg håber meget, jeg har glemt lige at noget med numerologi eller sådan noget, men jeg har faktisk planer om at tage mit pas og min dåbsattest med derud, og så høre, om ikke der er basis for noget mere spændende end Christian Strøbæk. Du risikerer jo at få et mellemnavn, som udelukkende består af tal. Jamen det synes jeg er fair nok, og jeg synes, at et mellemnavn det er næsten for kedeligt. Det svarer sådan lidt til at få lavet en tatovering ind under underbukserne eller sådan noget. Altså det skal være noget, der kan ses hver dag. En navneforandring, det går jeg efter. Kender du nogen, som har nogle, nogle misundelsesværdigt gode navne? Ja, jeg kendte engang en, som hed Madsen til efternavn, Merete Madsen. Og hun, bare efter et besøg ved sådan en, så kom hun hjem igen med et nyt navn, så hed hun Arcana. Det synes jeg var meget fascinerende. Hvordan skal vi kunne kende dig på mandag? Jamen, det er måske noget med en spillertrøje, og så navnet på ryggen.